Jeg hedder Henning Bernbom og driver Bernbom Consult. Vi er en rådgivnings- og projekthåndteringsvirksomhed inden for detail, kontor og andre offentlige områder. Typisk så er vi med helt fra starten, allerede ude at vurdere, hvad omkostningerne vil være. Hvor meget der skal til, før det her det kan blive en butik. Og så er vi egentlig med derfra helt til den nøglefærdige butik med butiksindretning, inventar og alt, hvad der ligger derimellem. Vores kunder er typisk større retail-virksomheder, eksempelvis Søstrene Grene. I cirka 25 år har jeg været i den her branche, hvor jeg har arbejdet for nogle af de absolut største aktører i den her verden. Jeg har flere gange tænkt, det her det må vi kunne gøre bedre. Der udspringer Bernbom Consult. Startede med ingen kunder, ingen aftaler. Vi havde kun en god idé, og så tog vi et lån i banken, og så kørte vi derfra. Til hvor vi står i dag og være nomineret her, et kæmpe cadeau. I dag der arbejder vi primært i Danmark, Tyskland og Skandinavien. Det betyder meget for os som virksomhed, at selvom vi arbejder internationalt, at vi også er meget stærkt forankret lokalt. Vores kunder kommer igen og anbefaler os til andre. Det er jeg super stolt af. Det føler jeg også er en indikator for, at det vi gør, det er rigtigt.